Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Hej alle sammen. Mine to ord er 1. december og nissepige. Og her får I første afdeling. Nej, hvad siger man? Hej alle sammen. Så bliver det min tur til at fortælle videre. Her er det, kommer 2. december. Eller hvad siger hun? Og hvad var det, jeg skulle sige? Ja, ja. Skal jeg så tage det helt om igen? Ja, okay. Vi prøver igen. Okay, vi kører. Wow! Huh? Ah, I have to speak as well. Okay. Ja. Simon, you. Vi prøver igen. Har Rudolf været nede og hente hende, og hun er på vej op til julemanden nu. Hold kæft, mand. Jeg er bare blank derfra, mand. Hvad skal jeg sige? Hej? Kom her, lille skat. Hej. Mine to ord er... I need a good thing to start with, you know? Like Vi prøver igen. Så derfor så... hvad hedder det? Skal det være sådan? Skal jeg fortælle i sådan der? Er du nervøs? Det kunne være meget stærkt, hvis jeg smadrede to nisser, ikke? Og what's called in Swedish? I'm glad you. You can just say that. So, eller god jul, for helvede. Fan, ja. I've been away from Sweden so long. Yeah. Good jul. Så kan jeg simpelthen ikke få næsepigen ud af hovedet, når han hører det. Så rører han tilbage. Der er lidt hygge, kalenderlys, brunkær. Hej. Hej. Huh? Den dag. Huh? Hvad fanden var det, du sagde til at starte med, jeg skulle sige? Her får I første... mit ord er 1. december og nissepi, og her får I 1. december. Altså, det lyder sådan lidt. Første aften af julen, ja. Af julehistorien, ikke? Ja, lige præcis. Eller julekalenderen. Okay. And Peter reacts and say, no, I haven't seen it, but you should look under the... I dag er det den 21. december, og mine juleord, det er Kleiner og... jeg kan ikke huske det mere. Vi prøver igen. Oh no! Jeg vil ikke putte noget gift ned i hans medister. Wow! Og jeg skal sige mine to ord. Ej, hvor er det irriterende, der kommer til at skure på den. He decided to make that he wanted to have like like. Og lige pludselig står julemanden bare med hatten fyldt af slik. Det er okay eller? Okay, klasse. Stærk.